Så, jeg er klar til at spise. Og action. Velkommen til Mokko TV, og god aften. Det er onsdag aften, den 10. klokken, den er 10 minutter i 9. Det er min aftensmadvideo. Jeg tænker mig at gå ind i det her telt og spise. Jeg sov i mit gamle telt, det der Outwell Cloud 3, sov jeg i nat. Det ligger pakket sammen der. Så ringede Viggo kl. 9, og så er jeg simpelthen gået i gang. Jeg har så pakket teltet ned, jeg har støvsuget. Jeg har fjernet de der to skab, der er her, som jeg vil bruge til tøj. Yes, ham manden har givet mig to forkerte t-shirts. Han har givet mig to x-lars. Det skal selvfølgelig være 3x. Det bytter jeg i morgen, hvis jeg kan det. Og jeg har pakket bordet ud her. Og sat tilbage. Og så har jeg sat de der ting tilbage. Det der mit gamle Outwell 3-telt ligger her. Og de der tasker til mit bord, campingbord. Og det andet, så ligger min køletaske her. Det skulle så nok være omvendt. Jeg har min køletaske her. Jeg putter de der to kølemænd, der har jeg lige puttet i fryseren. Yes, jeg har lige lavet tændt lys her, fordi videokameraet kan vist rigtig godt lide lys. Har jeg taget mit Action Osmo Action Pack kamera tilbage, og mit Osmo Pocket JVC, der står her. Powerbank, som mit JVC. De kan oplade alle sammen USB. Det står som her, men jeg har jo brugt det der lille bord. Det står lige på lampen her med alle mine ting. Fotostativ skal selvfølgelig ikke ligge her. Yes. Det må jeg finde ud af, hvor det skal ligge hen. Det skal selvfølgelig ligge her. Og så har jeg sat de ting tilbage i mit telt. Jeg har ret ting. Bordet står der, tallerkenerne er stående. Den der kommode, men jeg har ikke taget det der sæde. Det der sæde ligger ikke derinde mere, det der sorte afbildsæde. Og det der kogeapparat står her, det kan jeg selvfølgelig ikke under. Det står lige her nu. Og nu er min bøf færdig. Så det var sådan en Netto eller hjemme havde til den har fået over 20 minutter, så må den ikke den har fået nok. Yes. Jeg vil have lavet en rigtig stor portion ris. Men det er sikkert, at jeg skal spise alle sammen. Jeg har lavet rigtig meget. Yes, jeg skal starte med at tage det der. Jeg skal jo alligevel jeg skal jo lige tømme gryden, så jeg kan lige skal putte den op på. Lad os lige skylle panden af her. Det er fedt stof. Nå, det kunne godt være, at jeg kan spise det. Det tror jeg da godt. Lad os bare tage det hele op her. Det mener jeg skal alligevel, selvom jeg ikke kan spise det hele, skal jeg jo alligevel have tømt gryden og vaske af. Og rigeligt med sand, der er salt i. Og så har jeg taget et helt glas brun sovs, det hælder vi lige over nu. Med spiseske. Det er så en T-Sigia 2. Og hvor skal jeg lige have et viskestykke. Jeg har stået inden der på hvem skrædder. Yes, masser af brun sovs. Og vi skal have koldt mælk til. Denne her. Så jeg må lige gå to gange. Yes, stor bøf. Rigeligt med ris. Masser af brun sovs. Og mælk. Så men jeg vil nok lige gå to gange,
lige, jeg skal ind i det der telt med det. Og lige putte alt brun sovs, som jeg lige putte på det hele. Men det er sådan nogle ris her, det suger sovsen rigtig meget. Jeg lige prøver lidt på siden af, det gør jeg lige bøst kød ned. Jeg har lige puttet en stor skefuld ved siden af, ikke på, så man kan stykke kød ned i. Så. Lad os komme ind med det her. Yes, jeg går så ikke i sultenseng igen i dag. Vi har 12 minutter strøm. Yes, nu skal jeg ikke tabe tallerkenen. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal spise det her. Jeg vil hente mit mælk. Jeg vil lige stille mit kamera her. Så er jeg tilbage. Jeg har ikke spildt med den. Så. Jeg tror lige, jeg vil fjerne de der tallerkener, jeg putter op på sjov. Så må lige stå der en anden dag. Jeg kan spille. Yes, jeg tror godt, vi kan se mit mad her. Og jeg tror, de der ben, de kan også... Benene kan blive sådan helt flade. Og det her nye Manfrotto-stativ, må jeg lige se, hvad man gør. Det kan være, så bliver den helt flad, så kommer den der lavere ned. Det tror jeg, vi skal. Jeg skal ikke sådan lige skubbe til benene på det her. Yes, hej hej. Velkommen til Monko TV. Nu vil jeg spise det her kæmpe med portion mad her. Yes. Men teltet er kommet op. Det er 60 cm bredere og 5 cm højere. Jeg tror ikke, at den her indgangsparti er højere. Det er i hvert fald ikke noget, jeg kan mærke. Men det er stadig et telt, man skal bukke sig rundt og kravle rundt. Så. Jeg tror, det vil være nemmere med det der store Cloud 5 at sætte indertællet op, hvis man kan stå helt op. Nej, men der er ikke flere penge til her. Jeg har også lige brugt 450 til sådan et Sony DX220K. Jeg kan ikke huske, om det hedder DX eller A6. Jeg tror, det er DX. Det er Sony videokabel. Det er sådan på niveau med det der gamle Canon, jeg har. Og til, jeg tænkte på, at jeg ville købe sådan nogle lidt ældre videokameraer til 4500, 4600, mellem 400 og 600 på blå vis. Er sådan nogle ældre modeller, der lige er udgået for 2-3 år siden. Men som stadig laver fin video, så det kan være fint nok at have sådan en ekstra kamera. Ej, jeg tænker, hvis man skal ind til København og fjolle rundt. Yes, bøffen har fået 25 minutter, så. Masser af senere, hvad gerne senere det her. Yes, det var sådan en ribeye bøf. Større telt, men også det, fordi jeg er mega overvægtig, vejer 125 kilo. Jeg kan jo ikke bevæge mig rundt på samme måde som en ung mand på 70-80 kilo. Med at kravle til rundt af muligt. En ung mand kan jo godt sidde her i sin stol
vejer på 70-80 kilo. Yes, jeg fylder et dobbelt så meget. Men der er jo mening med telt, at det skal være sådan lidt primitivt og småt. Det er jo ikke meningen, at man er indrettet sig til med møbler og andet, så det kan man selvfølgelig også. Det er jo meget fint med det, jeg bor her. Det gør jo helt andre muligheder, at man har plads til sit tøj, hvis man skal bo i teltet rigtig mange uger. Eller flere måneder, det er det, jeg tænker på, at man skal bo flere måneder i teltet. Ja, for eksempel hvis man rejser som YouTuber, og man simpelthen får lov til at sætte sit telt op i en eller anden have et sted, man kan selvfølgelig betale en mindre beløb, som 100 euro om måneden eller andet der. Kunne det godt være, at man kunne finde en anden mand eller andet, der man kunne få lov til at putte sit telt op. Gang til at hente vand og sådan noget. Ja, men alting vil være meget nemmere, hvis jeg tabte mig 20-30 kilo, så det må jeg altså til at komme ned. Det vil så sige, at mit mål er bare at komme ned under 110 kilo. 105, så jeg kan bruge de der møbler, de er maks 120 kilo. Jeg tror dog, at man skal ned på 110, og så er der under 100. Yes, jeg kan ikke bruge nogle af de der campingmøbler nu. Det er maks 120 kilo, så jeg tror, man skal være under 115 for at bruge dem. Så jeg må tage taber på 10 kilo. Sagde John og spiste et bjergris sov, så det ved jeg godt, at jeg taler mig ikke på det her. Det smager godt. Jeg har mine læsebriller på, jeg kan ikke rigtig se skærmen så langt væk herfra. Jeg kan se, at mit ansigt er med. Men om man kan bruge sådan et telt, som sådan en lille tv-studie, det er faktisk for lille. Jeg tror, man skal op til det der Outbrick Cloud 5. Der kan man jo nok have et lille bord og fire stole. Man skal op i den største der, hvis man skal have plads til et lille bord. Og stor, men det er heller ikke, at den her seng tager selvfølgelig også meget plads. Eller det der ligunderlag, ja, det var meningen, at man bare lige kunne rykke det væk. Yes, så har jeg lige spildt god sovs ned på gulvet. Og ris. Yes, men det lykkes. Det lykkedes at få pakket det ned og vaske gulvet, og det er jo fint nok. Men hvad jeg får ud af det her, det ved jeg ikke rigtig, jeg kan godt se, at jeg har brugt mange penge. Og nu har jeg et stort telt i stuen, og jeg har nogle campingmøbler. Nu må jeg se, hvad der sker. Men min kasker lige er minus 11.000, så det skal jeg bruge resten over til at prøve at betale ned. Det kan jeg ikke betale ned. Ikke alle 11. Der er altså kun 5 måneder. Der er juli, august, september, oktober, november, december. Der er altså kun 5 måneder. Kameraet tør på strøm.